har ikke en fucking anelse. Altså, vi bliver jo næsten nødt til at tage den Holy Paladin ned og boble. Et eller andet i den stil. Jeg ved det ikke, for helt ærligt. Jeg har ingen anelse, hvad der er bedst. Ja. Ham den anden, eller? Ej, det var da forkert, det gjorde noget. Kom nu. Det var dejligt, når det sker. Og så kan han selvfølgelig løbe hurtigt også. Ja. Kom nu væk herfra, kom nu væk herfra. Pis. Bumle Jan hedder ham der. Bumble Jan. Bumble Jan. Ja, ja. Ja. Men så får han lige en Divine Light. Hvor en Divine Light. Hvor en Divine Light. Den der Holy Paladin har kun 371 KHP. Lidt vel. De synes ikke, at det er sjovt. Ja. Det var tæt på. Oh ja. Oh ja. Oh ja. Løb på din healer. Ja, det er sygt, det der, mand. Det er jeg træt af. Ja. Det er han træt af, det der, mand. Det har han bare været. Så, lille paladin. Fuck, det der, det var sygt, det der, JJ. Fuck, det var sygt, det var.